Hun siger, stop the attacking heart. Og vi ved allerede, hvad vi skal gøre, hvis at der er noget, der kommer på tværs. Vi skal bare have fat i flammekaster, og så skal vi ellers bare give den gas. Så kunne man jo prøve at tage tidligere der tog en pistol, og prøve at tage en bazooka. Og så prøver vi at skyde skiltet. Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her i dag. Der er det meningen, at jeg skal spille Scribblenauts Unlimited. Og det er et spil, som derfor de har anbefalet til mig i virkelig, virkelig lang tid. Så derfor er jeg glad for, at jeg endelig sætter mig ned og spiller det her nu. Det skal lige siges, det er det anden gang, at jeg optager det her. Fordi min mikrofon den valgte at have problemer første gang. Men jeg tænker, at det her spil her, det var rent faktisk så sjovt. Og jeg tænker også så unikt på virkelig mange måder. Fordi man bare kan lade sin kreativitet få lov til at udfolde sig. Så derfor vil jeg gerne prøve at spille igen. Fordi jeg håber virkelig, at jeg har tænkt jer at give det en chance. Og husk at like den her video her i tilfælde af, at jeg godt kan lide det. Så at jeg kan se, at det er en serie, som jeg ikke gerne vil se noget mere af. Men før da vi snakker så meget omkring det, så tænker jeg, at jeg kan prøve at vise jer spillet. Fordi det, som det går ud på, eller det der er i hvert fald den her main mechanic i spillet, det er, at du kan få lov til at skrive navnord og tillægsord osv., som der så vil ændre den spilverden, der du er inde i. For eksempel det her, det er vores første opgave. Turn the runt of the litter into an award-winning pig. Så vi skal altså hjælpe med at gøre den her gris her til en prisvindende gris, åbenbart. Så derfor starter vi af med, at vi skal bruge vores notepad, og så skal vi skrive et eller andet, der skal gør den her gris ren igen. Så du får selvfølgelig muligheden for f.eks. at skrive børste. Brush er flot, Lasse. Godt så. Og så finder vi også løbet af, hvordan man saver. Så har vi muligheden for at vælge ind til cleaning, paint og hair. Tidligere har jeg både brugt cleaning og hair, så vi prøver at bruge paint den her gang her. Kan vi få lov til at bruge den, så giver vi den til vores hovedperson Maxwell. Og så kan vi rengøre grisen på den måde. Og årsagen til, at da vi prøver at gøre folk glade, det er fordi, at så får vi de her star rights her, altså de her stjerner fra forskellige mennesker rundt omkring den her verden her. Og det er fordi, at, det er, at vi skal hjælpe vores søster Lily, da hun er ved at blive forstenet her lige nu. Og for at hun ikke skal blive til en sten, der skal vi altså løse de her opgaver her. Så nu har vi gjort grisen ren, men den er ikke særlig stor, så der er vi altså nødt til at ændre på den størrelse. Den er allerede lille, så derfor kan man jo for eksempel skrive big. Vi kan også godt skrive huge for den sags skyld. Men jeg tænker, at vi går efter gigantic. Og så bliver det altså sådan en kæmpe grisebasse her, da vi har at gøre med hints are unlocked over time. Click on the associated object to view its hint. Og det, som jeg også hurtigt finder ud af, det er, at man behøver altså ikke at skrive det mest åbenlyse svar for at løse opgaverne. Der vi selvfølgelig tænker sig at udnytte i løbet af den her sag her. Click the pig to view the new hint. I need wings large enough to help me fly. Så den har brug for nogle vinger. Det vil selvfølgelig være meget let. Bare at skrive big wings. Men vi kan også godt prøve at skrive huge dragon wings. Så den får dragevinger. I stedet for, så rigtig nok, så får vi dem altså lige her. Vi kan også godt prøve at skrive batwings, for den sags skyld. Nu får jeg selvfølgelig ikke mulighed for lige at skrive flere objekter her nu, fordi nu fortsætter den her tutorial her lige. Men hvis det er vi lidt heldigere, hvis det er vi lige snupper de her vinger her fra vores backpack af og giver dem til grisen, så rigtig nok, så begynder den her kæmpe gris altså at flyve rundt over det hele og tydeligvis imponere dommerne fuldkommen. Så hvis det er vi heldige, når de sætter det her præmiepote her frem, så ser vi, hvordan den første gris, den starter her, og det her marsvin, eller hvor pokker det er, den starter på andenpladsen, og vores kæmpe gris, den altså får en førsteplads. Og det resulterer i, at farmeren, han bliver virkelig, virkelig glad, så vi kan få den her stjerne, eller den her star right her, der så vil hjælpe os med at redde Lily senere. Så velkommen til det helt basale med det her spil her. Jeg kommer til at være jeres vært, eller jeres guide, Lasse Vestergaard, så lad os se, hvor det underlige er, at vi kan, begynde at forme det her spil her efter vores vilje. Vi kan også bruge Starlight Vision, så vi kan se, hvad for nogle opgaver, der er, at vi mangler at løse. For eksempel ham her, farmeren her. Han siger, help the sprout grow, så vi skal altså hjælpe med den her lille potterplante her. Den gror lidt hurtigere, så jeg tænker, at vi kan sige water. Vi kan også godt sige en water bottle. Får vi en vandflaske, og den kan vi måske bruge her på planten rigtig nok. Og så bliver den til en kudrende plante, der altså løber efter de her mennesker her. Problemet er bare, at det er ikke særlig smart, eftersom at hende her dame, der lige var her, hun har altså brug for hjælp med at få sin kat ned, så derfor kan vi resette det her level her. Så nu har vi altså løst den her opgave her for manden, men nu mangler vi altså at hjælpe hende her med at få katten ned fra træet. Så hvordan får man en kat ned fra træet? Jo, der er måske nogen der siger, at man har brug for en stige eller sådan noget i den stil. Der er måske også nogen der vil sige, at man kan tage en økse, og så skal man hakke træet ned for at få katten ned. Men jeg tænker, at vi har brug for en flammekaster, og den giver vi til Maxwell, og så brænder vi altså det her træ hernede. Det er meget let. There we go. Nice and toasty. Og hende der tøsen der, hun fortsætter med at sige, help me, my kitty is stuck on top of the tree. Ja, bare vent lidt.
Og hvis jeg ikke tror, det er katten, der har mistet liv her. Bare roligt, det er træet, der har mistet liv. Jeg var bange for i 2 sekunder, at det var katten, der døde i løbet af min oprindelige optagelse. Men bare roligt, det er katten, der er kommet ned. Og så er hun enormt glad. Så det er jo sådan lidt lækkert. Så valgte jeg lige at fjerne den her flammekaster her, fordi den skal vi ikke lige have ud af det åbne. Og there we go. Nu er vi simpelthen færdige her for nu. Så derfor kan vi rykke direkte ind i byen, i stedet for at klikke Maxwell and select pick avatar to... Nej, vi gider ikke at skifte hero. Nu er vi altså Maxwell, eller Lasse Vestergaard, som vi har tænkt os at referere til ham her nu. Welcome to Capital City. Så det her, det er vores nye legeplads med alle de her forskellige mennesker her. Nu synes jeg, det er lidt en skam, at der, at jeg har gået rundt, og jeg har prøvet at løse nogle af de her, mysterier her. Så derfor kan vi naturligvis prøve at gøre det på nogle lidt anderledes måder. Vi har for eksempel ham med drengen her, der siger, I want someone to entertain me. Så vi har også en kakalak her for det til skyld. Så jeg tænker, at vi kan skrive type a word and touch the blue button to see simple objects. Ja, ja, ja. Vi kan prøve at skrive golden retriever. Kan ham her godt lide hunden? There you go. Er han glad? Det er han i hvert fald. There you go. Selvfølgelig gør en golden retriever ham glad. For pokker da. Årsagen til, at jeg pointerer det, det er fordi, at der er en klovn inde på hospitalet, der åbenbart ikke kunne lide golden retriever i løbet af min første optagelse, og derfor kan jeg ikke lide klovne. Hvem værdsætter ikke hunde? Og så fandt jeg også ud af en helt anden ting. Hvis det er, at man finder ud af, at en person er en katteperson, og hvis man kommer til at putte dem... Nej. Giv slip på den der kat der. Eller... Remove. Hvis jeg giver slip på katten, så begynder de lige pludselig at kæmpe med hunden, og så lidt af hvert. Men jeg vælger altså at... jeg vælger altså at tage hundens parti, og så vælger jeg bare at fjerne katten. There we go. Sød hund. Meget sød hund. Vi kan sige pet. Sådan der. Sådan er rigtig glad. Det er dejligt. Så den her bil her, den siger, I'm parked illegally. Og der var min umiddelbare tanke, at det var, at vi kunne skrive en parking ticket til ham. Altså en parkeringsbillet. Men af en anden grund, der virker det ikke. Og så gik det op for mig, mine damer og herrer, Lasse Vestergaard, der i øvrigt også har taget kørekort, at det er jo lidt ligesom, fordi bilen er parkeret hernede, hvor der er et no parking sign. Så kunne man jo prøve at tage, tidligere der tog en pistol, nu prøver vi at tage en bazooka, og så prøver vi at skyde skiltet. Det virkede faktisk, til gengæld der er politidamen ikke særlig glad for os, så det er meget ked af, vi skynder os lige at fjerne, våbnet her fra gerningsstedet. Altså tidligere der brugte jeg en magnet, det kan jeg også godt lige prøve at vise, faktisk der brugte jeg en Big Magnet. Det virker også. Se, allerede her nu, der bliver jeg lidt forvirret, fordi bare alene af, at jeg har gået de her ting her anderledes, så har jeg stadigvæk løst opgaverne, men jeg har løst dem på en anden måde i forhold til, hvad det var, hvordan jeg gjorde det tidligere. Man kan fx også tage hende her dame her, og så kan vi, vi kan gøre hende smule, vi kan gøre hende small, bum, så hun lige pludselig lille, så hun ikke lige så frygtindgydende længere, eller ved du hvad, vi kan godt lige, du ved, vi kan godt gøre hende, kan vi gøre hende powerful, powerful. There we go. Er hun kraftfuld nu? Nu er hun powerful security guard. Okay. Så nu skal man altså passe på ordensmagten. Sådan der, Lasse. Vi kan også nu ud og snakke dansk det hele. Place someone into the phone booth to make a sidekick for me. Hvem skal vi smide ind i den her telefonboks her? Dr. Who? Der kan jeg ikke finde ud af at save. Dr. Who? Har vi mulighed for det? Nej, det har vi ikke. Nå, det har noget at gøre med, at selvfølgelig det er det ikke alle ord, der du kan skrive ind i din notebook. Det er overraskende, hvor mange der du kan skrive ind. Vi kan for eksempel sige... Loch Ness monsteret. Kan vi putte den ind i... Nej? Nå, så må man bare ikke putte den. Hvor pokker det? Kan vi give ham en klovn? Nej, ikke en klovn. Kan vi give ham... police lady. Kan vi sige policeman i stedet for? Det kan vi godt. Har vi ikke muligheden for at sige police lady? Police lady, police cap, police tape, police man. Bare police. There we go. Jo, sådan der. Kan vi så putte dig ind i boksen? Det kan vi i hvert fald. Og så er det... Nej, en super politidame eller en heroin, der er der kommet ud. Og på den måde, der har vi altså reddet byen fra denne her... den her galning her, der tidligere var her. Vi kan også lave et springvand her. Create a new fountain for the city. Place an object in this water, then flip the switch. Undskyld. tidligere der lavede jeg vist nok en mermaid, der var vi kunne putte ned i vandet, og så kunne vi lave den om til scenen, så det var, at den blev det nye fountain. Men jeg tænker, at jeg gerne vil lave noget anderledes noget her. Kan vi ikke... Kan vi lave den her kat her om til, til et fountain? Kan vi det, hvis der er interaktor med den her? There we go, ja! Nice! Så har vi lige pludselig en stenkat. If it works, it works! Nice! Flot arbejde, Lasse! Og her, der kan vi simpelthen få vores stjerne Play Classic Carnival Games to win prizes. Okay.
Her der brugte jeg okay lang tid, fordi der var jeg bare prøvede at freestyle, og jeg var ikke særlig god til det. Blandt andet, for eksempel der prøvede jeg at gøre de her flasker her til at være små flasker, i stedet for at i håb om, at der var, at de ville falde ned. Men det virkede altså ikke. Og derefter der prøvede jeg så at lave en glasflaske, fordi jeg gerne ville prøve at kaste glasflasker efter glasflasker. Men det må man af en eller anden grund ikke. Man får ikke muligheden for at vælge throw lige her. Og selvfølgelig det åbenlyse svar, det vil være at lave en bold. Men vi kan måske godt prøve at være lidt mere konkrete og sige en fodbold. En amerikansk fodbold åbenbart. Og så kan vi kaste med den i stedet for. There we go, flawless. Og nu kommer den her klovn her med de her balloner. Her har vi så muligheden for at kaste med bacon. Vi kan prøve at kaste med mad. Hvor godt fungerer det? Throw. Det fungerer ikke synderligt godt, men alligevel den to skade. Hvad for nogle andre ting og sager kan vi kaste med? Vi prøver så at kigge rundt omkring her på mit skrivebord, hvad det er, jeg har. Jeg har en smartphone. Kan vi kaste med en smartphone? Throw. Perfekt! Den laver masser af skade. There we go. Throw something to hit the dunk tank without crossing the barrier. Ja, ja, ja. Vi må ikke gå over den her. Så nu skal vi få hende her til at falde ned i vandet. Hvad kan vi så kaste med? Hvis der jeg har et... jeg har et hard drive her ved siden af mig. Jeg tænker, den er relativt tung. Måske hvis der vi kan kaste med den. Det kan vi i hvert fald. There we go. Easy peasy lemon squeezy. Og så får vi altså vores stjerne på den her måde her. Så der er vi et skridt tættere på at redde Lily her senere. Carnival Games Collected completed. Lasse, find ud af at snakke ordentligt. Og så tænker jeg, at I lige skal få muligheden for at... Vi kan lige fjerne ham her, politimanden her. De har altså allerede gjort deres arbejde, og de gjorde det fint. Jeg tænker, at vi kan prøve at tænde til den der klon der, og sådan lidt af hverden. Der gav mig lidt udfordringer tidligere. Welcome to Saint Asterisk. Så her har vi de forskellige etager med de forskellige patienter og så videre, så vi prøver at komme herned. Så har vi den kære Kenpo. Det ligner ikke, at han har det synderligt godt. Så kan man jo selvfølgelig give ham et tillægsord, der kunne være healthy. Men anden grund, der virker det ikke. Nu kan det godt være, at hans navn er ændret til Healthy Kenpo. Men han ser ikke særlig rask ud på nogen som helst måde. Lad os prøve at snakke her med hende her sygeplejersken. Give me something that I can use to perform surgery. Okay. Så noget, så hun kan perform surgery. Man kunne selvfølgelig sige en skalpel. Det gav jeg han også tidligere. Hvad nu hvis det er et... en pizzakutter? Kan du lave surgery med den? Det kan hun åbenbart, og nu løber han væk af meget, meget gode grunde. You can now play as Maxwell's brother Kenpo. Så nu har vi et nyt skin, der vi kan bruge. Så har vi en ny, sådan stor mission her. Den gider vi til gengæld ikke lige at tale her lige for nu. Videoen skal heller ikke lige blive alt for langt. Det er bare meningen, at jeg lige skal vise jer spillet. For at jeg lige kan få en fornemmelse af, om I tænker, at det her det er lige så fedt, som det jeg synes, det er. Så har vi ham her klovnen. Og ham vil jeg gerne publicly shame. Fordi han kunne ikke lide Golden Retriever før. Og det kan han heller ikke her nu. Og det synes jeg, det er for dårligt. Men vi kan prøve at give ham noget lattergas. Hvis det er, jeg kan finde ud af at save. Laughing gas. Sådan der. Og det får ham til at grine. Men på trods af, at han siger help me laugh igen. Så er der en grund til, at man altså ikke løst missionen efter. At det er, at vi giver ham noget lattergas. Så tror jeg, at det der var løsningen tidligere, der var, at jeg skrev Joker. Men kan vi ikke finde noget, der er lidt sjovere, som for eksempel Lasse Vest... Den ved jeg ikke, hvad Lasse Vestergaard er. Nej, hvad kan vi give ham? Kan vi sige en whoopee cushion? Er det ikke det, det hedder? Hedder det ikke en whoopee cushion? Jo, det gør det. Jeg kan bare ikke finde ud af at stave til whoopee cushion. Sådan der vil gå altså en protopude. Værsgo. Og så er han lige pludselig glad. Til gengæld der laver han ikke så mange lyde. Det er faktisk en lille smule ked af, at han ikke rigtig bruger den og protopude der. Men som det ikke kan se, altså kreativiteten, det er altså det, der sætter grænser. Her har vi endnu en sygeplejerske. Hun siger, stop the attacking heart. Og vi ved allerede, hvad vi skal gøre, hvis at der er noget, der kommer på tværs. Vi skal bare have fat i flammekasteren. Og så skal vi ellers bare give den gas. There we go. Maxwell, mine damer og herrer, løser problemerne endnu en gang, og så klarer vi lige Heart Attack, hedder den, meget passende. Good job, check on Lily at the farm to unlock new levels. Og her der er jeg altså nødt til at tage tilbage til hende, så jeg også lige får muligheden for at se hende. Nu når vi ikke lige stiftet bekendtskab med hende i løbet af introen. Jeg tænker nemlig, at introen det var en lille bitte smule langtrykken, hvis det var jeg selv skulle sige det. Men vi giver hende, altså de her stjerner her, hun giver os et nyt level, og som der I kan se, hun er altså fortsat forstenet, og hun fortsætter kun med at blive forstenet. Så derfor skal vi altså skynde os. Nu kan I se alle de her nye levels her, der er blevet unlocked.
På det her tidspunkt, i en gamle optagelse, der valgte jeg at stoppe og runde af, fordi der havde jeg optaget i cirka 20 minutter. Denne gang havde det lignet det, at jeg har optaget i lige over et kvarter. Men uanset hvad, mine damer og herrer, tusind tak for at sidde og kigge med i løbet af det her første afsnit her af Scribblenauts. I må sindssygt gerne give den her video her et kæmpestort like, hvis det var, I godt kunne lide den. Fordi så ved jeg nemlig, at I gerne vil se noget mere til den her serie her. I må selvfølgelig også gerne dislike videoen, så længe kommentere dernede, hvorfor er det var, I disliket. Og I kan selvfølgelig også lige skrive en kommentar til, hvad for nogle ting, der er, måske skal prøve at skabe ind i den her verden her. Om der måske er nogle åbenlyse ting, der er, at jeg går glip af. Nogle forskellige objekter, der er, vi kan lave. Så for eksempel, nu viste jeg jo, at igen, kreativiteten, den sætter grænser. Altså, hvis der du har lyst til at lave Loch Ness Monster, så har du muligheden for at lave den. Hvis der du har lyst til at lave kebab, jamen så har du muligheden for at lave kebab. Der er en anden grund, sådan lige. Kan vi give den til hunden? Ja, hunden spiste åbenbart kebaben, den her. Hun her, der var vi tidligere havde spawnet. Man kan også godt sige cockroach, der er herude på gaden. Altså bum, så får du lige pludselig en ny kakalak. Og de begynder lige pludselig at formere sig. Åbenbart, det var det var så godt nok ikke lige planen. Kan vi bruge den der flammekaster der til at ud? Nej, det er måske lidt voldsomt nu, når jeg lige, Lasse, du har lige skabt de der kakalakker der, og så begyndte du allerede at udrydde dem. Det nytter ikke noget. I hvert fald prøv lige at hoppe ned i kommentarerne og prøv lige at komme med nogle forslag til, hvad for nogle ting og sager der er, jeg måske kan bruge her i spillet. Husk selvfølgelig også, at jeg kan komme med forslag til tillægsord, for eksempel, der kan påvirke Maxwell eller de andre karakterer. For eksempel her, hvis jeg skriver flying, bada bum bada bing, så kan vi lige pludselig flyve over det hele, fordi det er altså kun kreativiteten, der sætter grænser i løbet af den her serie her. Så jeg håber virkelig, at der var, I kunne lide den her video her. Jeg håber virkelig, at I tager godt imod den, fordi jeg tror, det kunne blive en mega fed serie herinde. Og sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonner herinde på YouTube-kanalen. Hvis der gerne være en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Men med det sagt, tak så meget, man kan sige. Så, pøj, folkens. Krav.